skal tage muskler på. Så skal du komme herned i vores gym. Det er Iron Gym. Du skal ned i Iron Gym. Og så kan du få også nye kruds herfra, mand. Det er fucking godt, mand. Kom nu ned og prøv det, mand. Jeg lover dig. Er du også træt af et fitnesscenter, hvor der står nogle steroidetosser og løfter og larmer så sindssygt meget? Så kom ned i Family Gym, hvor vi har en rigtig, rigtig god kultur. Og vi har nogle rigtig, rigtig gode sportsudøvere og et rigtig, rigtig godt fællesskab.